Her på Mindeslund er det vigtigt, at dyreetik og høj fødevarekvalitet går op i en højere enhed. Her er der 64 dejlige unge stude i alderen fra 8 til 15 måneder, som stortrives på de grønne enge. Og her skal de gå i mindst et halvt år, og det siger de økologiske regler. Om vinteren, der går de på en dejlig dybstrøelsesmåtte, og når de så når slagtealderen, som er cirka 2 år, så bliver de slagtet på lokalt lille slagtehus, 20 km fra Mindeslund. Og hvad er så egentlig en stud? Stud er en kastreret tyr, og ved at kastrere en tyr, og det gør vi, når de er cirka 1-2 måneder, så opnår vi 2 meget store fordele. Et er, at dyret vokser langsommere, og når dyret vokser langsommere, så får vi en bedre kvalitet af kødet. Den anden gode ting, det er, at de er meget mere rolige, for en tyr på græs kan have temmelig voldsom oplevelse. Det særlige ved disse stude, det er jo, at de er fra malkekørsrasen. Og det er jo normalt ikke noget, man forbinder med kødkvalitet af høj klasse. En normal konventionel tyr kan fædes op på cirka 1 år. En stud, det tager 2 år. Og en konventionel tyr, den går på stald hele sit liv, og de her, de går ude på græs halvdelen af deres liv. Og det gør pludselig, at man får en anden muskelmasse, man får noget andet kød, for der er masser af lys, der er masser af græs. Og når man så behandler kødet ordentligt ved slagtning, så er det, at man får et meget unikt produkt. I økologiens spæde start troede man, at Ø-mærket alene kunne sælge kød. Men det kunne ikke rigtig lade sig gøre, fordi de her dyr, de får masser af motion. Og masser af motion giver muskler. Og når man så skærer sådan et dyr op, uden at modne kød, så er det sejt. Og det man så modner, det er det, der hedder pistolen, det er låret, det er ryggen, det er hvor de fine udskæringer, filéen, mørbræd, kylotte, kyvette osv. sidder. Kød fra malkekødsrasen, og specielt studene her, som vokser langsomt og får lov til at modne, er et utroligt smagfuldt stykke kød. Og når så dyreetikken er i orden, så har man en fantastisk god eftersmag, hvad samvittighed angår.